figure will end up something like this. Hej og velkommen til Gutten og Jonas Hårby. Vi vil bage kage i en kop. Hvad sker der? Vi vil have kage i en kop. Nå, der kom Gutten her. Så kan vi sgu lave kage i en kop. Alle tre. 1, 2, 3. Jonas, så skal du 3. Hvad var det i starten der? Det var ingenting. kage i en kop. Vi sagde da Gutten og Dutten og Jonas Hårby. Nej, jeg sagde Gutten og er Jonas gæst. Hårby. Nå, så lad os komme i gang. Vi kan lige se vores special køkken. Og du kan også lige sige, at de kan gå ind og tjekke min kanal. Ja, Jonas Hårby, ja. Jonas Hårby. Ret skidt. Ej. Den sidder sgu da meget godt her. Jonas. Så kan du fandme også være med. Ja. Vi sidder i... Vi skal bruge noget smør. Smør. Tjek. Nej, det er ikke tjek. Hvad er det? Find noget smør. Smør. Jeg tror ikke, jeg har fået shit mange gange. Hvem underholder køkken? Eller du finder tingene. Pelle, før. Vi finder alle tingene før, okay? Ja. Men lige, vi skal finde en motherfucker-kop. En motherfucker-kop. Fordi der skal vi dele æggene op i. Så vi finder en motherfucker-kop. Det gør vi. Det gør vi. Helt bare druligt. Se, det er en motherfucker-kop. Og der kommer også en anden challenge i aften til jer. Er det rigtigt, Mark? Jo, desværre. Det er aften. Og det er på Jonas Hårby, og ikke på Gutten og Dutten. Hvorfor er det ikke det? Vi går fint med begge to. Og det er rigtigt, men... I laver kagekop, og så laver jeg den. Ja, det ser dumt ud. Okay, Hvad er den næste? der er æggene. Vi falder. Vi skal ligesom dele æggene op i en måde. Tag lige 2 motherfuckers-kopper. Her, de glider. Mathias, du skal tage 2 motherfucker. De glider. De glider. Okay, For rolig, her. Klar. Totalt dumme i hovedet, mand. Vi har 2 høje med os. Og vi så kom- her. Og vi- du skulle dele... Vent Vi lige. skal bruge 3 æg. Vent lige. Ja. Hvad er det, der skal op i? Og Det er æggeviden, der skal op i. ja, og Gutten og Dutten og Jonas Hårby kommer til at lave meget mere sammen. Er det rigtigt, Mathias? Vent lige. Det er kun Blommen skal op i. Blommen? Yes. Er det ikke æggeviden? Det er det motherfucker kop med dig. Jo, det er din. Du skal tage et æg, Mathias. Det er godt. Det er godt for håret, har jeg hørt. Så har vi ægget. Wow. Eller blommen skal op i en kop, og æggeviden skal op i en anden. Så ser vi lige hvad i. Hvor er vi gode. Ja! Sådan der. Og så... Uden at du den klog. Og Jonas Hårby. Hvad skal man så? Du er ikke sådan pro alligevel, Mathias. Jeg Kom, kom lige med en motherfucker-kop til mig. Mathias! Motherfucker-kop! Motherfucker kop. Kom nu. Nej. Fint nok. Motherfucker Det er min motherfucker-kop. Hvor er min så? Hvor er min What så? the fuck? Find en ny en. Hvorfor skal jeg finde en ny? Fordi du skal. Motherfucker. Okay. Æggeviden og æggeviden. For helvede. Hvad skal jeg nu? Fuck det var. Så prøv den der kop, mand. Hvad skal jeg nu? Hallo, hvad gør det for os? Se, du totalt... Altså, Så godt du Nej, Pelle, min blomme smelter. det gør du sgu da også med mig. Pelle, kan du ikke hjælpe? Jo, Matt, jeg skal nok hjælpe. Så står bare der. Jeg prøver den der kop. Just stand there. Ja. Hvor er jeg fucking dygtig, mand. Jeg er verdens bedste pro til det her lort. Jeg er sgu da bedre end jer. Nej, men du er ikke kan komme videre. Jeg ved jo ikke, hvad man skal. Vent lige. Vi skal have noget Smør! Ja, du står og suger med æggen. Smør i en kop. Vi skal have en til Kan I ikke først hjælpe mig? Hallo. Ej, men hvor er du dårlig. Jeg tror, vi klipper det her ud. Gør vi ikke? Nej. Fordi det er ligesom en del af det, hvad? Hvad skal jeg... Tag en til motherfucker-kop. So motherfuckers. En ordentlig motherfucker. Den ene er større end den anden. Your stains. It's gonna be okay. Aren't you leaving us? Så det var den motherfucker. Gonna be okay. Just damn. Okay, og så skal vi have smør i, Pelle. Ja, vi skal have smør i en anden kop. Og så... Hold Vi skal have smør i de her motherfuckers. Ja, præcis, motherfucker. Det er stiv motherfucker. Og æggene er færdige nu. Hvor meget smør skulle vi have? Skulle jeg vide det? Det er stiv motherfuckers. Jeg ved det. Der fik jeg skål lige i bollerne. Se. Hvad? Det må du ikke
sige på YouTube. Det må jeg sgu da godt. Jeg siger da det. Ekstra små Jeg tror sådan sikkert, det var sådan her. For helvede. Hallo, hvorfor er der også lige duden, der skal gøre alt det her? Jonas, prøv at tage noget initiativ, ikke også? Så. Nej, Jonas, det var ikke det, jeg mente. Jeg ved ikke, hvad initiativ er. Vi er ikke så kloge, nogen af os. Jonas. Okay. Du er der, Jonas. Du er ikke klog. Nej, det er matematik sgu ikke. Jeg er. 5 års 200 links i dag i matematik, var? Hvorfor taler du matematik? Og jeg har lavet en lille joke med Mathias i dag. Nej, du gjorde det. Det var sjovt. Behøver jeg at vide det? Nej. Jeg er den helt normale. Det er du må da faktisk. Du skulle bare se bagefter, ikke? De slås om også. Hvad? Så står den der. Fuck, den er allerede bare 5 minutter. Du sagde den ikke var så. Luk røren. Så skal det her ud ind i ovnen og smelte. Ja. Og den lille har lavet starteovnen. Wow. Og så skal I stoppe lige, mens de varmer. Nej. Jo, vi det gør. gør vi. Så vi ses efter smøren er smeltet. Hej.